Det er sådan, at spørgsmålet om sygeplejersker har en rolle i rehabiliteringen, det kan jeg svare meget kort på. Ja, det har de. Det har de altid haft, og det har de mere nu end nogensinde før. Så det er sådan set udgangspunktet, både når vi taler den hverdagsrehabilitering, som nu er blevet det hotte, måske på grund af de 13 millioner, men mest af alt, og i endnu højere grad, når vi taler om den specialiserede rehabilitering, som jo har været der, og som stadigvæk er der, af patienter efter alvorlig sygdom eller efter kroniske sygdomme. Og jeg vil tillade mig at tale lidt om rehabiliteringen i dag, både i forhold til det generelle, altså hverdagsrehabilitering, som er det, piger mest har forsket i, og så også den specialiserede rehabilitering. Fordi jeg synes, at rehabilitering, det kan ikke ses som en enkelt del, men som begge dele faktisk. Næsten 2 millioner danskere lever i dag med en kronisk sygdom. Og en stor del af dem, de er ældre borgere, som jo også lever med andre genvordigheder. Og det er dem, vi har mest fokus på her i dag. Jeg vil sige, hvis man lægger det tal sammen med de ældre borgere, der skal rehabiliteres efter et alvorligt sygdomsforløb, altså dem, der har kroniske sygdomme med dem, der har alvorlige sygdomsforløb, så er der al mulig grund til at fokusere på den komplekse rehabiliteringsindsats, hvor sygeplejersker har en stor rolle at spille. Og den del vil jeg så komme ind på til sidst i mit oplæg her i dag. Og jeg vil prøve sådan ligesom at dele mit oplæg lidt i de her 4 dele, der handler om udviklingen på ældreområdet, handler om vores syn på rehabilitering, og så handler det om sygeplejerskernes rolle i rehabiliteringen, og så den specialiserede rehabilitering vil jeg lige komme lidt ind på til sidst. For jeg tror nemlig, at der er mange gode forklaringer på, at nogle sygeplejersker har sat sig sådan her, når man har talt rehabilitering. Og det vil jeg prøve sådan at komme lidt ind omkring, hvad er det egentlig, der sker i det her felt, hvor man går fra, at der er nogen, der i hvert fald har arbejdet med tankerne om rehabilitering i rigtig mange år, og pludselig så bliver det til noget, som nogle andre på en eller anden måde overtager. Og hvordan er det, man så kommer tilbage på den her bane igen? Og hvor det viser sig, at det måske det vigtigste af det her faktisk er, hvordan vi i fællesskab arbejder med det her, og ikke om den ene gruppe er bedre til det end den anden. Og derfor så er det ret interessant, at det her det faktisk kan ende med at blive et meget godt eksempel på noget af det, der faktisk er hovedtesen i den tillidsreform, som vi taler så meget om i dag. At det her det faktisk passer meget godt ind i mange af de overskrifter, som indenrigsministeren har sat sammen med både de faglige organisationer og både kommunerne og regionerne i forhold til at være opmærksom på, hvad er det faktisk, der får ting til at udvikle sig, hvad er det, der får ting til at flytte sig. Og jo mere jeg har kigget lidt ind i det her, jo mere så må jeg sige, at mange af konklusionerne, de passer fuldstændig ind i det her. Og det var måske værd, at vi begyndte at tale sådan om tingene, i stedet for at tale om, hvad er det egentlig, at det her det koster, eller hvor meget sparer vi ved det her. Hvad giver det af livsværdi, det her? Det kunne være interessant. Hvis man kigger på udviklingen på ældreområdet, så må man sige, at hvorfor er det egentlig, der er brug for det her paradigmeskifte, som Helene Bækmark begyndte at italesætte for nogle år siden? Jamen, i mit perspektiv så er det paradigmeskifte, som vi er i gang med i retning af større selvhjulpenhed til alle de ældre, det er meget vigtigt. Og det er vigtigt, fordi vi rent faktisk er i en situation, hvor vi har begrænsede ressourcer. Det ved vi alle sammen, vi har. Men hvor vi måske også må konstatere, at der er mange, der igennem tiden er blevet hjulpet med mere, end der egentlig var sundt. At der var faktisk mange ting, som man måske havde det bedre med at gøre selv, end at få gjort. I år 2030, der vil 7% af befolkningen, eller omkring 400.000 danskere, være over 80 år. Sammenligner man det med i dag, så er der tale om en markant udvikling, i det i dag kun er 4% af befolkningen, eller omkring 200.000, der er over 80 år. Og sandsynligheden for bestemte sygdomme stiger jo med alderen, ved vi. Blandt ældre over 75 år gælder det for 2 ud af 3, at de lever med en kronisk sygdom. Og vi kan også forvente, at der vil komme flere ældre med demens. I dag regner man med, at mere end en femtedel af de borgere, som lever til de 85 år, også lever med en demenssygdom.
Sammenholdt med viden om, hvor længe vi lever, så viser en simpel fremskrivning, at antallet af personer med demens vil være fordoblet omkring år 2035. Den udvikling, den stiller store krav til de fagpersoner, der arbejder med ældre. Og når jeg nævner de her ting, så er det kun for at vise lidt om kompleksiteten i forhold til mødet med de ældre. Og det er jo ikke udelukkende problemer, det her. Det er ikke udelukkende noget, der ikke kan løftes. Der er også lyspunkter. Der er heldigvis rigtig mange lyspunkter derude. Fordi godt nok bliver vi ældre, men vi bevarer jo også et godt helbred langt op i årene, både fysisk og psykisk en stor del af os. Også op i en højere alder end tidligere. Og det betyder, at behovet for hjemmepleje og plejeboliger ikke stiger i samme takt som befolkningens levealder. Alt sammen faktorer, der viser, at fremtidens ældre er en meget differentieret gruppe. Og Hjemmehjælpskommissionen, som afsluttede sit arbejde sidste år ved denne tid, i en lige så varm periode, så synes jeg fornemmede det var, da vi sad og afsluttede arbejdet der identificerede vi 3 hovedgrupper af ældre set i forhold til fremtidens plejebehov. Vi skrev, der vil være en stor del af de ældre, der i længere tid kan klare sig selv helt. Der vil være ældre med behov for hjælp i varierende omfang, og hvor behovet for hjælp langt hen ad vejen kan løses i form af hverdagsrehabilitering, altså forhåbentlig være af midlertidig karakter. Og jeg mener faktisk, at noget af det, vi også satte fokus på i Hjemmehjælpskommissionsrapporten, det var, at vores opdeling i kriterierne for midlertidig og varig hjælp har været med til også at fokusere mere på varig hjælp, end det har været godt. Og det er jo sådan en ren politisk beslutning på et tidspunkt, og det var en af anbefalingerne i Hjemmehjælpskommissionen, det var faktisk, at man gjorde op med det. Der mangler lidt politiske handlinger på alt det, Hjemmehjælpskommissionen de anbefalede i sin tid. Det håber jeg, at den nye socialminister snart vil tage sig sammen til. Den tredje del, vi skrev, der var den tredje gruppe af de her ældre, det er, at der vil være en voksende gruppe ældre med omfattende og komplekse plejebehov, og med få eller ingen ressourcer, som har et udtalt behov for hjælp. Og dem ser vi alle sammen rundt omkring. Det vil sige, at vores ældrepleje skal kunne matche det her plejebehov i alle 3 grupper. Og derudover så tror jeg også, at udviklingen i vores samfund har ændret behovet for ældreplejen. En stigende andel af arbejdsstyrken er ikke længere nedslidt af fysisk arbejde. Der er også sket noget på ligestillingsbanen gennem de senere år, som har gjort til, at der er flere ældre mænd i dag, der selv laver mad og gør rent, end der var tidligere. Og vi vil involvere os og engagere os frem for at tage imod en standardpakke med bad og rengøring. Altså i højere grad inddrages i, hvad er det egentlig, jeg har brug for, hvad er det, jeg har brug for hjælp til. Vi har også fået en langt større faglig viden, som betyder, at vi i dag ved mere om, hvilke løsninger der skal til for at forebygge funktionstab og forværring af sygdomme hos de ældre borgere. Og endelig så oplever jeg, at der er ved at komme et fokus på de værdier, vi bygger vores ældrepleje på. Det skal ikke kun handle om mængde af pleje, men om den værdighed, vi behandler vores ældre medborgere med. Og det er måske et tema, som vi kommer til at høre mere til i den kommende tid. Vi forsøger i hvert fald i Sygeplejerådet sammen med FOA at sætte nogle debatter i gang omkring værdighed, fordi vi kan se, at der faktisk er flere andre lande, der har valgt at sætte det ind i deres, nogle steder i grundloven, og andre steder i lovgivningen, sådan at man faktisk giver folk en garanti for at leve et værdigt liv. Det gør vi ikke herhjemme i Danmark. Hverken lovgivningsmæssigt, og jeg vil næsten også sige, at der også er nogle steder, hvor det ikke er værdigt, det der foregår. Og det synes jeg, at man bliver nødt til at få fokuseret lidt mere på. Ingen skal behandles med mindre respekt eller færre forventninger, bare fordi de er blevet ældre, og måske ikke kan det samme, som de kunne engang. Og det burde jo være en selvfølge, at det var sådan, men jeg tror, at mange af os har set eller hørt om ældrepleje, der ikke opleves særlig værdigt. Og jeg tror ikke, at en mere værdig ældrepleje nødvendigvis kræver flere ressourcer, men det kræver, at vi tør lytte til den enkelte og har mod på at indrette vores ældrepleje mere fleksibelt, end den er i dag. Derfor ser jeg også grundlæggende positivt på hverdagsrehabiliteringen. Og hvis det skal lykkes, så må vi ikke glemme, at både den ældre og de pårørende skal inddrages i den nye indsats. Så alle parter forstår, hvorfor, og kan bidrage til, at det lykkes. Det er også vigtigt at uddanne medarbejderne til den nye rolle. At alle er klar over, hvad er det egentlig, der er årsagen til det her, og hvorfor er det, vi arbejder på den her måde, og hvad er det, vi gerne vil nå med det. Og endelig skal vi huske,
at inddrage alle sundhedsprofessionelle omkring den ældre. Og det er lidt tilbage til det, jeg startede med at sige, at det her, det lykkes altså kun, hvis man samarbejder om det. Det er ikke noget, en enkelt faggruppe kan. Det er ikke noget, en enkelt faggruppe bare kan stille sig i spidsen for. Vi kan ikke bare forebygge nuværende funktionstab, men skal også forebygge forværringer i den ældres generelle sundhedstilstand. Altså vi skal have fokus på det hele menneske. Og hvis jeg så skal kigge lidt på sygeplejerskernes rolle i den her rehabilitering, så vil jeg sige, at selvom mit fokus det så er på sygeplejerskers bidrag, så er det vigtigt for mig at nævne, at mange flere faggrupper har en rolle i opgaven med hverdagsrehabilitering. Eksempelvis terapeuterne, hvor det er helt tydeligt, at i mange kommuner har man valgt ligesom at lave en opdeling, hvor man siger, jamen hverdagsrehabilitering, den klarer vi fint, hvis vi ansætter nogle flere terapeuter, og så sætter vi dem sammen med nogle social- og sundhedsassistenter, og så kan vi lave et hverdagsrehabiliteringsteam der, og så kan sygeplejerskerne komme, når det bliver mere komplekst. Ikke? Og det er der, hvor jeg bare må, nu gør jeg det sådan meget forsimplet, og det er ikke for at nedgøre nogen i det her, men det er bare for at give et indtryk af, at jeg tror simpelthen, at det er der, man går fejl, hvis man tror, at man bare kan lave nogle små grupper, der gør det her, uden at se på den store helhed, og uden at se på, hvordan får vi alle med. Så når jeg ikke nævner de andre faggrupper hele tiden, så er det ikke fordi, de er glemt, og ikke fordi jeg synes, de kan undværes, men jeg er blevet bedt om at fokusere på sygeplejerskernes rolle i det her oplæg, og derfor så vil det også være dem, og det er jo dem, jeg absolut kender mest til. Sygeplejersken er ofte den, der har sådan en koordinerende rolle i ældreplejen, ofte også visitator, og foretager den første faglige vurdering af de ældres behov. Flere steder er det også en sygeplejerske, der er leder af gruppen, af plejegruppen, hjemmeplejegruppen. Men det er jo ikke alle steder, men at der er en tæt kobling mellem hjemmesygeplejen og hjemmeplejen. Det er jo så bare lige for at slå et lille slag over til hjemmehjælpskommissionen igen. Det var faktisk også en af de ting, vi anbefalede i den kommission, fordi vi sagde, at der er simpelthen behov for en tættere kobling mellem de to dele. Fordi det er jo ærgerligt set fra et fagligt perspektiv. Og der er det vigtigt, at man organiserer sig på en måde, så der er den der mulighed for at få det tætte samarbejde med hjemmehjælpen, hjemmesygeplejen og de øvrige faggrupper, der bidrager til at pleje den ældre. Hvad enten der er tale om hverdagsrehabilitering eller traditionel hjemmepleje. Fagligt set giver det et rigtig godt udgangspunkt, at hjemmehjælpen, hjemmesygeplejen og de øvrige faggrupper omkring den ældre kender hinanden og mødes ofte. Derved får de delt dagens eller nattens oplevelser og observationer med hinanden og hos borgerne, og når de kender hinanden godt, ved de også, hvilke kompetencer de kan trække på. De ved, hvornår de kan give noget fra sig, og hvornår det er vigtigt, at man melder, at her der har jeg brug for hjælp til noget. Jeg har været på besøg mange steder ude i kommunerne også, og jeg var blandt andet i Vejle Kommune på et tidspunkt, hvor hjemmeplejen og hjemmesygeplejen bor i samme bygning, hvor de alle sammen er med omkring, når de starter visitationen, når de starter nye borgere op. Det betyder, at personalet oplever, at sygeplejerskerne er tilgængelige hele tiden, for de er i det samme hus, og det er nemt at få faglig sparring i det daglige arbejde, og vurderingen af borgerne sker rent faktisk i et tværfagligt samarbejde. En sidegevinst ved et tættere samarbejde mellem hjemmehjælp og hjemmesygepleje er muligheden for opkvalificering. I flere kommuner bruger man kompetencerne hos hjemmesygeplejerskerne til løbende at opkvalificere hjælpegruppen med. Og det kan være i forhold til kronisk syge, hvor medarbejderne i ældreplejen de får et fælles kompetenceløft i forebyggelse og opsporing af for eksempel diabetes 2. Det kan også være sygeplejersker med særlige specialistkompetencer, som er vejledere og rådgivere over for øvrige kolleger. Og de kompetencer, der skal til for at kunne opspore og monitorere den ældres sundhedstilstand, bliver endnu vigtigere fremover. Når hverdagsrehabilitering betyder, at kontakten til den ældre bliver mindre, forhåbentlig, end den er i dag. Hvis vi lykkes med hverdagsrehabilitering, så er der jo nogle ting, som de selv tager over på, og derfor er besøgene måske ikke så hyppige, og derfor er det vigtigt, at overblikket er der. Og hvis indsatsen den skal lykkes, så må vi ikke undervurdere, at det her det er jo en kulturændring. Det er jo en stor forandring for en række af de medarbejdere, som har arbejdet på en anden måde igennem rigtig mange år. Så hvor fagligheden ligger i at kunne løse udfordringerne for den ældre, og ikke længere gøre rent for fru Jensen eller hjælpe herr Hansen i tøjet,
men måske bidrage til, at de bliver hjulpet til selv at kunne klare de her ting, af hensyn til at øge deres egen mobilitet og deres egen færdigheder. Og når det ikke længere er opgaven, hvordan opnår man så den samme faglige stolthed som medarbejder? Jeg har hørt rigtig mange grelle eksempler på nogen, der har stået og kigget på, når herre eller fru Hansen børstede tænder eller knappede skjorten. Og det kan jo virke enormt stressende, hvis man bare bliver kigget på, mens man gør de ting, som faktisk er vanskelige. Og der kræver altså noget at ligesom få indsigten i, hvordan kan vi så gøre det her på en god måde, sådan at alle har en succesoplevelse af det. Og det tror jeg er det, der er allervigtigst. Så vi skal finde ud af, hvordan alle medarbejdere kommer succesfuldt igennem det her. Det gælder både i hjemmeplejen og blandt de øvrige, der er omkring den ældre. Og jeg vil sige, altså jeg går ikke ind i definitionerne på hverdagsrehabilitering eller på rehabilitering i det hele taget. Vi talte lige om her, at det jo sådan er 10-året for hvidbogen omkring rehabiliteringen. Og derfor er der jo rigtig mange ting, der også er på vej op igen. Der er, som vi blev belært om, da vi havde et tilsvarende arrangement i Aarhus, så er der en ny lærebog på vej, som faktisk lige er blevet offentliggjort omkring det her tema. Fordi der igen er brug for at få beskrevet noget omkring, hvordan man faktisk får skabt rammerne for rehabiliteringen i sygeplejen. Og det er en sygeplejerske lærebog, der er lige kommet. Hvis man kigger på den specialiserede rehabilitering, så må man sige, at det er jo der, hvor jeg selv og mange med mig undervejs i uddannelsen har talt om rehabilitering meget i forhold til de kroniske patienter og i forhold til de alvorligt syge. Hvordan sikrer vi, at de bliver rehabiliteret på en god måde, så de kommer hjem og får et helt liv igen, efter de forandringer, som enten en kronisk lidelse eller store alvorlige sygdomme kan byde en. Jeg tror, vi alle sammen kender de sygeplejersker, der sidder i ambulatorierne på kolambulatoriet, diabetesambulatoriet, hjerteambulatoriet, en række steder, hvor de netop tænker meget i, hvordan de sådan tænker den hele vej rundt, og ikke kun er dem, der tester, om blodprøven siger dette eller hint, og hvad behandlingen så skal være, men i øvrigt lige får spurgt ind til, og hvordan går det så i øvrigt med det og det, og kunne det være, at du havde brug for at snakke om noget andet, end det, der lige var testen. Det er borgere, som måske ganske uventet har fået konstateret kroniske lidelser, og nu skal få hverdagen til at fungere på nye præmisser, som også har brug for den specialiserede rehabilitering. Og det kan være borgere, som har været igennem et langt udmagrende behandlingsforløb, men som rent faktisk kommer ind i et rehabiliteringsforløb for langsomt, eller måske for sent, til at vende tilbage til hverdagen. Der er jo meget opmærksomhed på det rundt omkring, og var her i pressen forleden dag også netop eksempler på, hvor forskellige tilbud, der bliver givet i de forskellige regioner, afhængig af, hvor man bor henne. Forleden dag, der var det opmærksomheden på dem, der er hjerteklappeopereret. Hvad er det for en rehabilitering, de rent faktisk bliver tilbudt? Og det er jo bare et meget godt eksempel på, at man afhængig af, hvor man er bosiddende i det her lille land, får et meget, meget forskelligt tilbud. Og det er nogle af de ting, hvor sygeplejersker i hvert fald igennem årene traditionelt har spillet en meget stor rolle, hvis de får lov. Borgere, som sygeplejersken møder i det her specialiserede rehabiliteringsforløb, er oftest i almen praksis. Det kan være hjemmet, på sundhedscentret, på sygehuset eller på plejehjemmet. Det kan være rigtig mange forskellige steder. Den specialiserede rehabilitering, den er og foregår mange steder. Uanset udgangspunktet, så kan den rette indsats jo være med til at forebygge en forværring af sygdommen, og i mange tilfælde hjælpe til at lindre de gener, som patienten har. Sundhedsstyrelsen har udarbejdet en række kliniske retningslinjer på området, og nogle af de elementer, som indgår i rehabiliteringsforløbet for en kronisk patient, er for eksempel patientuddannelse. Det kunne være psykosocial indsats, eller det kunne være opsporing af angst og depressioner. Og det er jo nogle af de elementer, som vi typisk og traditionelt har bevæget os inde i. Områder, hvor der i høj grad er brug for sygeplejefaglige kompetencer. Områder, hvor vi ved, at indsatsen er givet rigtig godt ud for at få et godt liv igen efter sygdom. Og den form for rehabilitering er med til at forebygge forværring, og dermed undgå genindlæggelser og forkortet levetid. Med til at øge patientens chancer for at fastholde en tilknytning til arbejdsmarkedet, og ikke mindst er det med til at øge patientens livskvalitet.
Så samtidig så omfatter indsatsen ofte patientens pårørende, så det ikke kun er patienten, vi fokuserer på, det er patienten og i sine vante omgivelser, hvordan får de et liv til at fungere igen. Og det vil sige, at der er langt flere gevinster ved rehabiliteringen, end vi har mål på hidtil. Eksempelvis kan en patientuddannelse med fokus på kostomlægning jo også være med til ikke bare at fokusere på den, der er patienten i det her, men faktisk også på de nærmeste pårørende i familien, som så kan komme til at leve på en anden måde og en sundere måde. Og forebyggelse af angst og depression hos patienten er også med til at skabe et bedre familieliv til glæde for både børn og ægtefæller. Så i høj grad i den specialiserede og den komplekse rehabilitering har sygeplejersker en afgørende funktion. Men jeg synes, at eksemplerne, som Pia har vist ind til her, også viser betydningen i stigende grad af at involvere sygeplejerskerne i hverdagsrehabiliteringen. Og jeg ved, at det er jo sådan, at det, der er hovedomdrejningspunktet her, jeg har bevæget mig lidt ud over, fordi jeg synes ligesom, det er nødvendigt at trække de der linjer fra, hvordan er det, vi typisk har set sygeplejerskers rolle i rehabiliteringen. Den rolle, som kan blive så betydningsfuld i samspil med de andre faggrupper i den kommunale ældrepleje. Og jeg synes, det er vigtigt at huske, at en meget stor andel af de ældre borgere har brug for også den komplekse rehabilitering. Så med det, så vil jeg bare sige tak for ordet nu. Jeg håber, at mit indlæg vil give anledning til både spørgsmål og måske også lidt diskussion. Men i hvert fald så tak for ordet for nu.